Hej, jeg vil vise dig noget nyt i dag. Det er en konjaksvamp eller konjaksponge, som er en ny måde at rense ansigtet på. Vi sælger den i 2 forskellige typer. En tør type, som man så først skal fylde med vand eller putte i vand, før den bliver blød. Og en type, der allerede er blød. Kan se her, hvordan den her ser ud. Nu er det 2 forskellige farver, jeg har her. Denne her med grøn te, og den her den er med rød ler. Og de kan forskellige ting, eller er egnet til forskellige hudtyper. Fordelene ved konjaksvampen er, at det er altså en 100% naturlig svamp, der er lavet af roden fra konjakplanten. Og den er meget, meget blød, og det er en meget blid måde at eksfoliere og rense huden på. Bruger man den sammen med et renseprodukt, en rensemælk eller en vaskegelé, så skal man bruge meget mindre, end man er vant til. Og man kan altså også bruge den helt uden noget. Det gør jeg selv. Om aftenen renser jeg helt almindeligt med mit almindelige renseprodukt, og om morgenen så bruger jeg altså den her til at eksfoliere huden. Og det er altså en meget, meget mild måde at få styrket blodcirkulationen i ansigtet, få styrket cellefornyelsen, få sat gang i det hele, sådan så huden bliver fin og blød og lækker. Konjaksvampen har sådan en snor i her, sådan så den kan hænge. Og den skal hænge og tørre mellem hvert brug. En gang om ugen overhælder man den så med kogende vand, så man er sikker på, at hvis der er nogle bakterier, de forsvinder helt. Og den holder i cirka 3 måneder. Når det er ved at være tid til at udskifte svampen her, så begynder den faktisk sådan at falde en lille smule fra hinanden. Og så kan du enten smide den på komposten, fordi den er 100% nedbrydelig, eller du kan vælge at brække den op i små stykker og blande den i jorden til dine potteplanter, så vil den også ligge der og hjælpe med til at holde på fugten der. De koster mellem 69 kroner og 99 kroner. Så det er også en ret billig måde at gøre noget rigtig godt for sin hud. Så jeg synes, du skulle prøve det.